6 studerende fra UCN i Hjørring har trodset kulden og bevæget sig ud på gågaden i Frederikshavn. Her samler de ind til Barnets Blå Hus, som er et samlingssted for familier med misbrugsproblemer. Vi er 6 studerende fra UCN i Hjørring, som har gang i et tværprofessionelt samarbejde. Og vi skulle planlægge et event, og så vi ville gerne have fokus på børn, hvor forældrene havde misbrugsproblemer. Og derfor så tog vi kontakt til Barnets Blå Hus, og det var lidt der vores idé den opstod. For et bidrag på 20 kroner får man mulighed for at tænde et lys for de udsatte børn. Men vi valgte det her med lys, fordi vi tænkte med udsatte børn og god fremtid og sådan nogle ting. Og så kom den egentlig lidt der med det her med at vi fandt på budskabet med at tænde et lys for udsatte børn og hjælpe mod en lysere fremtid. Og så arbejdede vi lidt videre efter det og fik sponsoreret lysposer og har fået god opbakning her fra hele byen i Frederikshavn. Pengene går ubeskåret til Barnets Blå Hus i Frederikshavn og skal være med til at styrke børnenes relation til deres forældre gennem en række forskellige oplevelser. Jamen, vi er rigtig glade for, at de studerende er ude og lave den her event i dag og samle penge ind til Barnets Blå Hus. Pengene de vil udelukkende gå til nogle aktiviteter til børnene. Det kan være i The Reef eller en tur på Sommerland. Vi har hver anden søndag har vi aktiviteter, og det er for forældrene og børnene. Og vi er ved at planlægge en lejrskole, sommerferiekoloni i 26, både med forældre og børn. Det er tit forældre i de her situationer, ikke har det økonomiske overskud eller det mentale overskud til at lave aktiviteter med deres børn i weekenderne eller i sommerferien. Og på den her måde og med de her penge, så gør det muligt for os at skabe nogle aktiviteter, så børnene kan komme i skolen i lighed med andre og sige, jeg lavede det her med min mor i weekenden, eller jeg var på sommerferie og gjorde det her. Så pengene falder helt sikkert på et tørt sted og glæder børn og voksne. Når kulden er værst, kan man i pigernes opstillede båd lune sig på en kop kaffe og et bager med popcorn. Også disse penge går til det gode formål.